Velkommen til dagens webinar, hvor vi i dag skal drøfte fremtidens embedsmandsrolle og også ikke mindst Bo Schmidt-udvalgets anbefalinger og konklusioner. Og vi har inviteret formanden for udvalget ind i studiet. Velkommen til dig, Bo Schmidt. Tak. Selv tak. Og til jer derude, så er det her jo en mulighed for at kunne stille spørgsmål direkte til formanden. Jeg vil stå herinde og facilitere dialogen og få stillet jeres spørgsmål. Der har været rigtig stor interesse for emnet, og det betyder også, at jeg har nogle spørgsmål med fra medlemmer, som ikke har kunnet deltage. Og dem vil jeg så stille undervejs. Men Bo Schmidt, som sagt, velkommen. Og nu er det ved at være en 14 dages tid siden, I offentliggjorde jeres rapport. Hvordan har reaktionerne været? Jamen, jeg har været glad for reaktionerne. For det første har vi fået rigtig meget omtale af rapporten. Det er jo i sig selv noget, man bliver glad for. Og det andet, jeg har glædet mig over, det er, at grundlæggende så synes jeg, at folk har vurderet, at vi har lavet et solidt stykke arbejde, hvor dokumentationen er i orden, analyserne holder, og kvaliteten er, som den skal være. Og det er jeg selvfølgelig glad for. Og nu har I jo undersøgt forholdet mellem politikere og embedsværket. Men hvad er det mere konkret, I har undersøgt? Det vi har undersøgt, det er samspillet imellem de folkevalgte politiske ledere, det vil sige ministrene på statsligt niveau, borgmestrene i kommunerne, regionsformændene i regionerne, og så de embedsmænd, som rådgiver politikerne og har ansvaret for efterfølgende at gennemføre politikernes beslutninger. Så det er samspillet imellem den politiske folkevalgte ledelse og embedsmændene, som vi har set på. Inden vi går videre, så lad os lige se. Vi har lige lavet en lille introduktion, eller i hvert fald en film, hvor vi illustrerer, hvad har baggrunden for at nedsætte udvalget været, og hvem har også udvalgsdeltagerne været. Bo Schmidt-udvalget blev nedsat i juni måned 2014 med det formål at undersøge forholdet mellem embedsmænd, politikere og pressen. Udvalget består af formand Bo Schmidt, som er tidligere departementschef i Beskæftigelsesministeriet, samt en række medlemmer fra forskellige dele af samfundet. Det er både politikere, forskere, embedsmænd og en repræsentant for pressen. Udvalget har arbejdet helt uafhængigt, men er finansieret af Djøf. Er det blevet sværere at være politiker? Den 21. september fremlagde Bo Schmidt udvalgets anbefalinger på et pressemøde, og nu, godt 2 uger senere, er han klar til her i studiet at svare på spørgsmål fra jer derude. Og vil du stille et spørgsmål så ned til venstre i skærmbilledet, så kan du skrive spørgsmålet, og så kommer det så op på skærmen her, og jeg kan så videregive spørgsmålet. Hvorfor skal man interessere sig for det her, hvis man er helt almindelig djøffer? Det skal man, fordi de politiske beslutninger, som bliver truffet, har betydning for hele den offentlige sektor og for alle embedsmænd. Og rigtig mange embedsmænd, ikke alene de, der arbejder tæt op og ned af politikerne, men også dem, som måske sidder lidt længere væk i den offentlige sektor, er på den ene eller den anden måde involveret i rådgivningen af politikerne og i konsekvenserne af de politiske beslutninger. Dertil kommer, at den debat, der har været, og de sager, som er baggrunden for, at udvalget blev nedsat, jo rejser spørgsmålet, om man kan have tillid til embedsmændene i det her land. Og det berører jo på en eller anden måde alle embedsmænd og dermed alle djøffere. Og et af de spørgsmål, jeg har fået, det har været, er det ikke nogen anbefalinger, man har hørt før? Jeg tror ikke, at man har hørt præcis de anbefalinger før. Det tror jeg ikke. Det vi har gjort er, at vi grundlæggende har set på 2 spørgsmål. Det ene er, hvis embedsmændene skal rådgive politikerne i forhold til alle de opgaver, som politikerne skal løse, de krav, som politikerne er stillet overfor i 2015, hvad er det så for nogle opgaver, embedsmændene skal løse? Hvad for nogle løser de godt, og hvad for nogle skal de måske løse bedre, end de gør i dag? Og baggrunden for den vurdering er selvfølgelig, at i det her land, der er det en forudsætning for, at politikerne, de folkevalgte, kan lede landet, at de får bistand fra embedsmændene. Det andet spørgsmål, vi har stillet, det er, når embedsværket så arbejder i Danmark, gør de det så med respekt for, at vi er en retsstat, og at det embedsmændene laver, og de beslutninger, politikerne træffer, de skal være lovlige, det politikerne siger skal være sandt, og der skal være en faglighed, som ligger til grund for beslutningerne. Så det vi har prøvet at vurdere, det er, at lever embedsmændene op til kravene, både med hensyn til opgaverne
og med hensyn til det, som retsstaten på en eller anden måde dikterer for embedsværket. Og jeg kigger lige her, for der er faktisk allerede en interesse at spore. Der er kommet et spørgsmål her. I spørgeskemaundersøgelsen, så spørger I embedsmændene, om de er mest enige i, at de kender normerne for embedsværkets rådgivning og bistand, eller om de vil konsultere deres nærmeste chef. Kan man virkelig ud fra et så grovkornet svar på et så komplekst, mangefacettet spørgsmål tillader sig at konkludere, at embedsmændene mangler viden om deres anviste normer og pligter? Når vi skal tage stilling til, om embedsmændene kender normerne, de såkaldte embedsmandsdyder godt nok, så gør vi det ikke alene på grundlag af besvarelsen af det spørgsmål, du læser op. Vi gør det på baggrund af hele det billede, som hele undersøgelsen tegner af embedsmændenes kendskab til normerne. Det billede er, at embedsværket i Danmark, heldigvis kan man sige, kan navigere ud fra normerne, og at normerne på den måde er en del af kulturen i vores embedsværk, både i staten og i kommunerne. Men også, at der godt måtte være en større sikkerhed i den måde, man bruger normerne på. Og det er det, som fører os til at sige, at embedsværket nok bør arbejde med at indlejre normerne noget mere solidt i embedsværket. Til det vil jeg føje, at vi har jo talt med rigtig mange embedsmænd og spurgt dem om det samme. Så det er ikke alene besvarelsen af det spørgsmål, som fører til den konklusion. Så har jeg et spørgsmål her. Et spørgsmål til. Er indførelsen af de politiske rådgivere en del af problemet? Altså, at tingene skal gå hurtigere og hurtigere? De politiske rådgivere tror jeg ikke i sig selv er årsagen til, at tingene går hurtigere og hurtigere. Jeg tror, at når tingene går hurtigere og hurtigere, så har det at gøre med, at hele det politiske system har ændret sig. Den største ændring er, at vi har et helt andet mediebillede i dag, og at medierne i dag lægger et helt anderledes pres på politikerne. En minister i dag får 20, 30, 40, 50 pressehenvendelser, som ministeren skal tage stilling til. Hvad vil jeg svare? Vil jeg gå på? Hvad er min kommentar? Hvad er op og ned i sagen, hvis man er i tvivl om, hvad materien egentlig er? Og det lægger et pres på politikerne, og jo dermed også på embedsmændene, som skal kunne hjælpe ministeren med at forholde sig til en strøm af ting, som samtidig skal processes meget, meget, meget hurtigt. Og det tror jeg er årsagen til, at det går så stærkt, som det går. Det er klart, at de særlige rådgivere i den udstrækning, de er involveret i at hjælpe ministeren med mediehåndtering, det er der jo nogle af dem, som er. Det fylder meget for en politiker. Så er de særlige rådgivere selvfølgelig en del af løsningen. Men det er ikke i sig selv dem, som gør, at det går så stærkt. Nej, og så har jeg også hørt dig i en anden sammenhæng tale lidt om, at vi skal simpelthen lære at håndtere pressen på en anden måde, og jo også have en større åbenhed. Det vi siger om pressen, det er to ting. Det ene, vi siger, det er, at mediebilledet er det andet. Og at hvis man spørger politikerne i dag om, hvad har ændret sig, hvis man for eksempel kigger tilbage. Jeg har talt med politikere, som var ministre tilbage under Nyrup, og som så har prøvet at være det igen i nyere tid, og spurgt dem, hvad har ændret sig. Og så siger de, at det er det pres, som medierne lægger på politikerne. Sammen med nogle andre ting, også en udvikling i samspillet med Folketinget, som lægger pres på politikerne. Og det afspejler sig jo så som et krav til embedsmændene, at de skal kunne hjælpe politikerne med det. Vi har også, som sagt, indhentet nogle spørgsmål. Og et af dem kommer her, og det er fra en kommunalt ansat. Og lad os se på det her. Jeg har læst de 7 kodekser med stor interesse. Der var et spørgsmål, synes jeg, der meldte sig lidt hos mig, da jeg kom til den 7., som er den, der handler om partipolitisk neutralitet. Og der tænkte jeg, hvad er jeres refleksioner omkring det punkt? Hvad er det, der ligesom har aktualiseret det? Har der været nogle særlige udfordringer, problemer? Nu fik jeg faktisk lige sagt, at det var en ansat i kommunen. Det var det så ikke. Det var fra staten. Men, partipolitisk neutralitet? Ja. Partipolitisk neutralitet er jo en af de ting, som kræves af danske embedsmænd. Man må ikke gå ind og hjælpe politikerne med det partipolitiske. Det har vi spurgt rigtig mange politikere om, og vi har også spurgt embedsmændene om det. Er der problemer med den grænsedragning imellem,
hvornår skal man hjælpe en minister som minister, og hvornår er det, som ministeren foretager sig, noget, der hører til i partipolitisk regi. Og der må jeg sige, at meldingerne, såvel fra politikerne som fra embedsmændene, er, at den grænsedragning, den fungerer i det danske system uden problemer. Og at embedsmændene altså kan håndtere, at når det er partipolitiske aktiviteter, så må ministeren klare sig på egen hånd med hjælp fra sit parti eller med hjælp fra sin spændoktor. Han kan ikke trække på embedsværket. Så det tror jeg i praksis faktisk ikke er noget problem. Hvis vi skal kigge måske sådan mere generelt på nogle af de her anbefalinger, hvad har egentlig så overrasket dig mest? Nu har du siddet som formand for arbejdet. Hvad har været det mest overraskende? Altså, jeg kan vel måske nævne 2 ting. Det ene er, når vi taler om, hvad er det, embedsmændene skal blive bedre til at hjælpe politikerne med. Der var den melding, som vi fik fra de politikerne, det var, at embedsmændene er rigtig gode til at give prioritet til de store reformer. Altså hvis det, politikerne efterspørger, det er en ændring af beskæftigelsespolitikken, eller skattepolitikken, eller energipolitikken, eller hvad det nu er, så leverer systemerne på et højt niveau kvalitetsarbejde, og her får de høje karakterer. Til gengæld siger politikerne også, eller i hvert fald mange af politikerne, at når det gælder det, vi kalder den lille politik, og det vil sige, altså alt det, som en minister skal tage stilling til i løbet af en dag, også altså udspil fra en minister, som ikke er store reformer, men markeringer af, at det er det her, jeg står for som politiker, eller hvad det nu måtte være, at så leverer apparatet ikke helt på samme niveau. Og forståelsen hos embedsværket af, at for en politiker er det vigtigt, at man ligesom hele tiden kan markere sig, kan agere i den løbende politiske debat i dansk politik. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Og der anbefaler vi, at det skal embedsmændene simpelthen blive bedre til. Og det er jo i hvert fald en ting, som jeg tror, da vi startede, ikke at mig selv ville have gættet på. Det andet, jeg vil nævne, når du spørger om, ligesom, hvad har jeg hæftet mig ved, det er, at meget af den debat, som sagerne har givet, har jo handlet om, hvorvidt politiske hensyn har fortrængt det, man har kaldt embedsmandsdyderne, og hvorvidt embedsværket i Danmark har mistet respekten for evnen til at navigere ud fra, at det skal være lovligt, at man foretager sig, det skal være sandt, hvad en minister siger, man skal stå vagt om fagligheden. Og det har vi jo faktisk undersøgt via den spørgeskemaundersøgelse, som vi lige strejfede før. Og hvis jeg skulle nævne en ting, som jeg er glad for, at vi har gjort, så er det, at vi faktisk har undersøgt det og kan dokumentere, at påstanden om, at politik har fortrængt embedsmandsdyderne i det danske embedsværk, simpelthen ikke holder. Og det synes jeg det er jeg glad for, fordi det er en rigtig vigtig diskussion. Altså, hvis påstanden havde holdt, så mener jeg, at så havde det danske embedsværk været i virkelige vanskeligheder. At vi så også har sagt, at det billede, der tegner sig af embedsmandsdydernes styrke i det danske embedsværk, der har vi stillet spørgsmålet, er det godt nok? Og vores svar til det er, at selvom det er godt, at embedsmandsdyderne lever, så ville det være bedre, hvis de stod skarpere, og hvis embedsmændenes sikkerhed i håndteringen af dem var større, så ville det være godt. Og det er jo også det, der fører til anbefalingen om, at man ikke alene skal have et kodeks, som vi har fået, men at man også skal arbejde meget aktivt med, at det kodeks, det ligesom bliver noget, som alle embedsmænd har på rygmarven og kan bruge. Og det tænker jeg lige, vi vender tilbage til, hvordan får vi det til at leve. Der kommer rigtig mange spørgsmål her. Det første, det går på de her tværgående enheder. Hvordan skal det reelt fungere? Ja, altså det vi siger er, at når det gælder den lille politik, som jeg nævnte før, altså at ministeren får næsten fra time til time professionel bistand til at agere som politiker, nær sagt døgnet rundt. Der siger vi, at der mener vi, at man i hver enkelt ministerium er meget forskellige organisationer, men i hver enkelt ministerium bør man overveje, om ikke det var en idé at etablere en særlig enhed, som på tværs af ministeriets faglige områder kan give ministeren den bistand. Vi siger også, at en sådan enhed, den bør være en del af det almindelige embedsapparat. Det gør vi, fordi også i bistanden til ministeren med den lille politik, bør fundamentet jo være den faglighed, som er i ministeriet. Og derfor så bør en sådan enhed, den bør spille sammen med resten af huset.
at trække på den faglighed, der findes i resten af departementet og måske også i styrelserne, og sikre, at når ministeren får løbende bistand til pressehenvendelser, eller hvad det nu er, at så sker det med den samme solide faglige begrundelse, som når det er større ting. Men jeg vil godt sige, at det med at lave sådan en enhed, det er jo ikke nogen ny tanke. Det har man eksperimenteret med over årene i en del ministerier. Og jeg tror, at uden at vi har undersøgt det nærmere, så tror jeg, at erfaringerne de er forskellige. Så jeg tror, at man skal i det enkelte ministerium være meget omhyggelig med, hvordan man skruer det sammen. Og der vil min anbefaling være, at på den ene side skal man selvfølgelig lave det sådan, at det kan give ministeren den bistand. På den anden side er det meget vigtigt, at man sørger for, at det ikke bliver løsrevet fra resten af ministeriet. Ja. Så har jeg et spørgsmål her fra en Susanne. Hvordan kan det handler om den her politiske neutralitet i kommunerne. Hvordan skal man takle den i kommunerne? Jamen, jeg tror sådan set ikke, at kravet om politisk neutralitet, og her vil jeg tilføje partipolitisk neutralitet, tror jeg sådan set ikke er anderledes end i kommunerne end i staten. Også i kommunerne tror jeg, at man skal sige, at når et byrådsmedlem eller en borgmester optræder i sin partiforening, eller hvad det nu er, at så må de, om jeg så må sige, gøre det på egen hånd. Det, man kan hjælpe med, det er alt det, der har at gøre med byrådets arbejde, de sager, der er på byrådsdagsordenen, borgmesterens aktiviteter som borgmester osv. Så jeg tror, altså, der er forskel på det statslige system. Det er måske enklere i det statslige system, end det er i det kommunale system. Men jeg tror, de grundlæggende spilleregler er de samme. Ja. Her går spørgsmålet, eller her var der sådan præciseret, det fik jeg ikke lige læst op før, men her er der jo for eksempel en glidende overgang til valgkampen hver 4. år, og det er efter min erfaring vanskeligere end i staten at være skarp på, hvornår det er for partiet, valgkamp eller borgmesteren. Ja, men det er selvfølgelig rigtigt, at i staten, der har man jo en meget krystalklar regel, som er, at i det øjeblik, der er udskrevet valg, så trækker systemet sig helt fra en minister. Ja. Og må gerne hjælpe med ligesom at drifte systemet, men alt, hvad der har med politik, der stopper man med at levere. Og der kan man sige, at den samme regel kan man jo ikke have i kommunerne, fordi der ved man 4 år i forvejen, hvornår valgdagen er. Så der kan man ikke på samme måde ligesom lukke ned på en bestemt dato. Så der tror jeg, at kravet til embedsmændene er, at når man nærmer sig valgdagen for kommunalvalget, regionsvalgene, at så er man opmærksom på, hvornår det, som man hjælper politikerne med, det er noget, som, om man så må sige, skal bruges i valgkampssammenhæng, og hvornår det er. Men jeg er da fuldt opmærksom på, at det kan måske godt være noget, der i praksis ikke er helt let at håndtere. Så har jeg et spørgsmål fra en tillidsrepræsentant her, og spørgsmålet går på, har udvalget kun kigget indad, eller har et sigte med pressens deltagelse i udvalget også været at give anbefalinger til pressen med henblik på at opnå en bedre dialog mellem embedsværket og pressen? Ja, altså sigtet med at have en presserepræsentant i udvalget har jo været at sikre, at samspillet med pressen, som vi jo godt vidste fra starten, ville være noget af det, vi skulle se på, fordi det spiller en stor rolle. Og det har været kolossalt godt at have en meget, meget erfaren medieperson som Lisbeth Knudsen med i arbejdet. Når man læser vores rapport, man ser, at vi har skrevet rigtig meget om, hvordan pressen fungerer, og hvad det betyder for en minister og for de embedsmænd, der skal hjælpe en minister. Men vi har ikke gået det skridt videre og begyndt at forholde os til, om pressen nu også fungerer, som den skal eller ej. Min egen holdning er den, jeg tror også udvalgets holdning, at hvordan pressen fungerer, er jo noget, den selv må finde ud af. Yeah. Og man kunne selvfølgelig godt som embedsmænd en gang imellem have lyst til at sige, at kunne pressen ikke trække sig lidt tilbage og holde op med at gå på klapjagt efter ting, der er gået galt og den slags. Men det står jo i grundloven, at vi har pressefrihed, eller hvordan det nu er formuleret. Og vi har jo ikke skullet eller kunnet. Det ville have været helt forkert kloge os på, hvordan pressen fungerer i det her land. Det er pressen selv, der skal finde ud af det. På samme måde kan man sige, at noget andet, vi behandler, det er jo samspillet med Folketinget, hvor en udvikling er, at man i dag har langt flere åbne samråd, end man historisk har haft, og at disse åbne samråd i meget vid udstrækning er en del af konfrontationen imellem en opposition og en regering. Og det, der foregår, det er et led i den daglige kamp mellem oppositionen og regeringen.
Og der på samme måde kunne man jo sige, at altså, kunne det ikke have været nærliggende at sige, at kunne Folketinget nu ikke holde op med at have alle de åbne samråd, fordi de tager meget krudt fra en minister, og de trækker meget energi i systemerne. Men igen, altså Folketinget må jo selv bestemme, hvordan det vil arbejde, og hvordan Folketinget udøver sin kontrolfunktion i forhold til embedsværket, har jeg ikke synes, vi skulle kloge os på. Noget, som har berørt, eller noget, du tidligere har givet udtryk for, det har været, at den, der lever stille, lever godt. Hvordan tænker du, vi får ændret den kultur? Jeg har selv i alle de år, jeg har været på Slotsholmen, og ikke mindst de sidste 15 år som departementschef, klart haft den opfattelse, at embedsmænd, især topembedsmænd, de bør leve i det skjulte. Og ikke desto mindre er vi jo altså her nået frem til en anbefaling om, at kulturen på Slotsholmen i højere grad bliver præget af åbenhed. Og det begrundelsen for det er, at jeg tror, vi i udvalget siger, at vi er bekymrede for, om den lukkethed, som gælder for ikke mindst centraladministrationens arbejde, om de myter, som den lukkethed måske fører til, om hvad det egentlig er, der foregår. Sådan mange myter, som sådan selv tegner et billede af det mørkets fyrster, der sidder og foretager sig mærkelige ting, som i hvert fald ikke svarer til det billede, jeg har af, hvad der foregår i ministerierne. At svaret på det må være, at man i højere grad er åben om, hvordan man arbejder, og ikke mindst, at man er åben om den faglighed, som ligger til grund for beslutningerne. Jeg tror, at der er nogle ting, som foregår i et ministerium, som nødvendigvis må være lukket, også for pressen og for offentligheden. Og det er, hvad der foregår imellem en minister og en ministers rådgiver, når man sidder og drøfter, hvordan griber vi en politisk forhandling an, hvilke muligheder har vi osv. Hvis det var noget, man kunne læse om den næste dag i avisen, så ville det være meget svært for en minister at arbejde sammen med sine rådgivere. Så der må være sådan et lukket rum. Til gengæld mener jeg, at når en regering har besluttet sig for en bestemt politik, eller man har forhandlet et forlig, og der ligger et resultat af forhandlingerne, så mener jeg, at man kunne godt have en meget høj grad af åbenhed om, hvad er det faglige grundlag for det, vi har besluttet. Når vi har indgået et forlig af det og det indhold, hvordan har vi så regnet, hvordan er vi nået frem til, hvad det koster, hvad det giver af effekter osv. Og det tror jeg altså ville være godt, både for den demokratiske debat, men også for embedsværket, at det blev lagt åbent frem, og at alle medierne, interesseorganisationerne, forskere og andre kunne forholde sig til, om de nu også synes, at fagligheden var i orden. Der har været, i hvert fald hvis jeg skal give Jørgens spørgsmål videre her, meget fokus på staten. Ja. Viser spørgeskemaundersøgelsen, viser den forskel på svarene i henholdsvis stat, kommune og region? Det er rigtigt, at der har været meget fokus på staten, og det er jo også sådan, at det, der var baggrunden for, at udvalget overhovedet blev nedsat, det var en række sager i staten. Spørgeskemaundersøgelsen viser et billede i kommunerne, som svarer ret tæt til det i staten. Hvis man spørger, er det sådan, at det, man kunne kalde embedsmandsstyrerne, de lever altså i centraladministrationen, lever de også i den kommunale sektor, så er svaret ja. Der er ikke nogen væsentlig forskel. Og det er jo rigtig godt, fordi det viser, at embedsværket, og det er så altså uafhængigt af, om vi taler om det statslige embedsapparat eller det kommunale, at der er i hele det samlede embedsværk, der er der en ganske god forståelse af, hvad embedsmandsdyderne indebærer, og evne til at navigere efter dem. Og lige præcis en af de her dyder har vi et spørgsmål til, og lad os lige se det. Det kommer fra en kommune her. Spørgsmål om lovlighed, der kan jeg betvivle, at det i forhold til de øverste embedsmænd er muligt altid at sige præcis, hvornår noget er ulovligt, og de vil være motiveret til at gå med på den politiske dagsorden. Hvordan gør man det mere konkret, så det bliver tydeligt, hvad der er, hvor i gråzonen man befinder sig? Hvordan gør man det? Altså for det første vil jeg sige, at jeg tror, det er vigtigt at slå fast, at embedsmændenes forpligtelse, når det gælder lovlighed, og det er jo uafhængigt af, om vi er i staten eller i kommunerne, embedsmændenes forpligtelse er at foretage den bedst mulige vurdering af lovligheden i en given sag, og at fortælle politikerne det helt klart. Det er ikke sådan, at det først bliver relevant at diskutere lovlighed, når vi er i klart ulovlig situationen, som man har kunne få indtryk af på noget af det, nogle kritikere har været fremme med. Embedsmændene skal fortælle ministeren, også i den situation, hvor de siger, vi er ikke sikre på, om det her det er lovligt eller ej.
Det er måske 50-50. Det kan være spørgsmålet om, hvad vil EU-domstolen nå frem til afgørelse. Det kan være svært at forudsige. Og den vurdering af, at her er en afvejning, som ikke har noget helt sikkert resultat, den skal man give videre til politikerne. Det er embedsmandens forpligtelse. Hvis man er længere nede i systemet, og man sidder i tvivl om juraen, så skal man, og det er jo så også det, man kan se af undersøgelsen, at rigtig mange embedsmænd heldigvis gør, så skal man ikke stå alene med den vurdering, så skal man gå op i systemet og snakke med sin chef, og i sidste instans er det jo så den øverste chef, som må skære igennem og sige, på baggrund af, hvad I har sagt til mig, jeres vurderinger, så er min endelige vurdering den, og det er den, vi giver videre til politikerne. Og lige præcis den her del, altså at rådgive, det her går måske mere konkret på den lille politik. Der er et spørgsmål her fra en Frej. Hvad kan embedsmændene konkret gøre for at blive bedre til at rådgive i den lille politik? Altså, hvordan kan man blive bedre til det som embedsmand? Jeg tror, at den lille politik, at det, som er krav til de embedsmænd, som skal sidde for eksempel i den enhed, vi diskuterede tidligere, det er for det første, at man kan arbejde hurtigt, og for det andet, at man har en god forståelse af det politiske. Fordi det, man der skal hjælpe ministeren med, det er jo ligesom, hvordan positionerer man sig i det politiske billede som politiker. Og der er det vigtigt, at man på den ene side trækker på den faglighed, der er i systemet, og kan fortælle ministeren, hvad er den juridiske vurdering, hvad er den faglige vurdering i den her sag. Men at man samtidig har en rigtig god forståelse af, hvad er det for en politisk situation, ministeren skal agere i, og kan rådgive ham med udgangspunkt i, ligesom hvad er det, ministeren gerne vil, og hvad er situationen. Ja. Hvis vi forestiller os et scenarie, hvor vi glemte alt om rapporten og udvalgets anbefalinger, hvad vil der så ske, hvis vi ikke? Jamen, jeg tror, at det danske embedsværks historie er jo, at vi igennem mange år har haft grundlæggende den samme model, nemlig at vi har nu tager jeg ministerierne, der har vi en politiker, nemlig ministeren, så er der kommet nogle spindoktorer til, men ellers så er der et permanent embedsværk, som rådgiver politikerne uafhængigt af, om det er den ene eller den anden minister, der sidder der, uanset regeringsskift osv. Og jeg tror, at når den grundlæggende model er blevet fastholdt, så er det fordi politikerne har oplevet, at embedsværket tilpassede sig nye udfordringer. Og derfor tror jeg, at forudsætningen for, at embedsværket i Danmark stadigvæk kan udfylde den rolle, det er, at det forstår ligesom at være responsivt, lyttende i forhold til, hvad er politikernes krav. Og det er jo det, som vores anbefalinger afspejler. Hvad er det, embedsmændene bør blive bedre til, hvis de ligesom skal matche de udfordringer, politikerne har i 2015. Og for det andet, så skal det være sådan, at man i Danmark bredt har tillid til, at embedsmændene bistår politikerne med at stå vagt om, at vi er en retsstat. Og hvis befolkningen mister tilliden til, at embedsmændene rådgiver politikerne ud fra, at det skal være lovligt, at man skal kunne stole på, hvad politikerne siger, og at der ikke bliver fiflet med fagligheden. Hvis befolkningen i almindelighed har den opfattelse, at det gør embedsmændene, så tror jeg, så tror jeg dels, at det embedsværk, vi har nu, at det vil man kunne fortsætte med at have. Og jeg tror sådan set også, at så har vi i Danmark et embedsværk og et system, som vi kan være rigtig, rigtig godt tjent med, også sammenlignet med andre lande. Og hvis vi tager afsæt i det, og man skal forestille sig at få sat gang i de her drøftelser, hvis man ikke har tradition for at gøre det på en given arbejdsplads, hvordan får man sat gang i det her? Grundlæggende vil jeg sige, at det, jeg håber, vores rapport vil blive brugt til, det er, at den bliver brugt som et afsæt for diskussioner i embedsværket i Danmark. Selvfølgelig også med politikerne, men at man på den enkelte arbejdsplads med udgangspunkt i kodex eller vores anbefalinger, at så drøfter man, hvordan fungerer vi? Løser vi de opgaver, de politikere, vi arbejder for, skal have løst? Og er vi tilstrækkeligt skarpe på det her rådhus, eller i den her departement, eller i den her styrelse, er vi tilstrækkeligt skarpe på, at vores faglighed er i orden, at vi står vagt om sandhedsforpligtelsen, at vi har styr på juraen. Og jeg håber på, at vores arbejde vil føre til, at man, altså uanset om man er chef eller medarbejder, at så tager man den debat. Fordi det er kun gennem debatten, og ved at man til stadighed adresserer de udfordringer, som ligger i det for embedsværket, at man ligesom holder embedsværket skarpt i forhold til morgendagens udfordringer.
Og vi skal til at runde af. Hvis du var leder i det offentlige, hvordan vil du give dig i kast med det her videre arbejde, helt konkret? Jeg tror, jeg vil gøre 2 ting. Det ene var, at jeg tror, jeg vil integrere den her diskussion i den interne uddannelse, i introduktionsprogrammer til medarbejderne. Jeg tror, jeg en gang om året mindst vil følge op på, undersøge simpelthen, er mine medarbejdere, altså er de skarpe på det her? Og så tror jeg, at jeg vil gøre en anden ting. Jeg tror, at jeg vil prøve at være meget omhyggelig med at melde tilbage til embedsværket, når man har truffet beslutninger. Vi kan se i vores undersøgelser, at der er en gruppe af embedsmænd, man har kunnet udfylde sådan en fritekstfelt i vores undersøgelse, som siger, at de synes, at den faglighed, de repræsenterer, eller de indstillinger, de er kommet med, at de er blevet maltrakteret på vej op gennem systemet. Og der tror jeg, at en af de måder, hvorpå en ledelse kan sørge for, at den gruppe af medarbejdere, som oplever den slags frustrationer, bliver så lille som muligt, det er ved, at lederne bliver rigtig, rigtig gode til at melde tilbage. Hvad var den endelige vurdering? Hvorfor endte den her sag med at komme til at se sådan og sådan ud? Hvad var det for nogle vurderinger af jura eller faglighed, som førte til, at vi indstillede det her til ministeren? Sådan så medarbejdere ikke sidder tilbage med oplevelsen af, at vi blev tabt i processen, men får feedback hele tiden. Og det er der jo både noget forebyggelse af frustration i, det er der også noget uddannelsesmæssigt i. Og det tror jeg, at man skal gøre, på den måde skal man gøre de offentlige organisationer til diskuterende og lærende organisationer i højere grad, end de er i dag. Jeg vil sige tusind tak, fordi at du kom herind. Og så vil jeg også sige mange tak til jer derude, og tak for spørgsmål. Og tak for den her gang.